Velkommen til Sylles fede talkshow. Det er mig, der er din vært i dag. Og i dag skal vi snakke om fantasier og folks fantasiverdener. Og det har ikke noget med psykiater eller psykologer at gøre. Så lad os komme hen til vores tre gæster, som har nogle livlige fantasier. Hvad er din vildeste fantasi? Jamen, det er at arbejde på Apple. Hvorfor? Jamen, fordi jeg synes, at de har sådan nogle rigtig spændende produkter. At blive direktør på TV Glad, fordi det er en god arbejdsplads. Derfor synes jeg, at det kunne være fedt at være direktør. At gå på den kinesiske mur. Ja, vi byder velkommen til vores tre gæster. Dan, Michelle og Maria. Og vi vil høre jer alle tre. Har I en livlig fantasi? Ja. Ja, mon ikke. Og så skal vi høre Dan. Hvad udmønter det sig i? Jamen, mit univers, det er selvfølgelig med fugle, som jeg tegner meget. Og jeg har taget nogle af mine tegninger med, som jeg vil vise. Ja. Ja, og så har vi ved siden af Michelle, som også har en speciel interesse. Ja, jeg er stor Harry Potter-fan og samler. Og Maria har også en stor interesse. Ja, lige præcis. Jeg ser mig nogle gange så ser jeg mig selv som James Bond, men det er mere når det er, at jeg skal være professionel og på. Men lige så snart jeg så kommer hjem, så samtidig så ser jeg mig selv som Harry Potter eller Michael Jackson eller sådan noget hen i den retning. Næsten hver gang, så tager jeg sådan en gang sort handske på, og så render jeg bare rundt og leger Michael Jackson, og de andre synes, jeg er tosset. Ja. Men noget, vi også kan se her, Michelle, du har jo taget noget Harry Potter-tøj på i dag. Ja. Og hvad har den her speciel betydning, den ting, du har taget på? Ja, den har en stor betydning. Altså, jeg har haft den her på, når jeg skulle hente Harry Potter-bøgerne på premieren. Du havde taget en fin og vigtig spændende Harry Potter-ting med. Ja. En tryllestav. Ja. Det er sådan en Harry Potters tryllestav. Jamen, så tænker jeg... Ja. Kan den så, hvad nu det hedder, trylle rigtigt? Nej, desværre. Det kan den ikke. Men når du har sådan en tryllestav som Harry Potter, tænker du så, når du holder den i hånden, at du var ligesom Harry Potter, kunne trylle ting frem og sådan noget? Det gør jeg, ja. Når jeg sådan rigtig skal forestille mig nogle ting, så kan jeg godt forestille mig med fantasien, når jeg svinger med den. Hvad er det, der gør, at Harry Potter er så spændende og interessant, så du fordyber dig så voldsomt i det? Det er sejt. Og så er det alt det uvirkelige, hvor man tænker, tænk, hvis man kunne lave magi. Men hvis nu du kunne få den tryllestav til at trylle én ting frem, hvad ville du så trylle frem, hvis du kunne trylle alting frem? Og der var én ting, du måtte vælge. Så ville det være sejt, hvis jeg kunne trylle sådan, at jeg ville kunne forstå dyr. Så du ville give dig selv den evne, du kunne forstå dyr? Ja. Det ville være fedt. Hvis nogle af jer andre fik lov til også at kunne trylle én ting frem, hvad ville I så trylle frem? Jeg ville nok trylle det samme, uden at forstå dyr. Og du kunne snakke med dyr? Ja. Ja, og nu når vi nævner dyr, så har du taget noget med, Dan. Ja. Som har noget med dyr at gøre. Ja. Og hvad er det? Det er en fugletegning, som jeg har tegnet. En fugletegning? Ja, fra en historie, jeg er i gang med. Så du laver simpelthen en tegneserie? Ja. Men har de fugle, der er på tegningerne, nogen betydning? Ja, faktisk er det jo faktisk for mig selv, kan man sige, at jeg har tegnet den, ligesom skabt efter min personlighed. Min omsorg for mine venner og min kærlige type og min stille type. Så det er faktisk dig selv, du har brugt som rollemodel? Ja.
Og så ellers har jeg også fået inspiration lidt, hvad der sker i verden til at kunne opbygge den historie. Men er der nogen fugle, der minder mere? Altså er der en af fuglene, der minder mere om dig selv end de andre? Faktisk er de begge tre faktisk for mig selv af. Man kan også sige, at de tre fugle, det er lidt sådan en fantasi fra mig selv. Så det er faktisk din indre fantasi? Ja, og jeg har tegnet nogle par stykker, og for mig betyder de rigtig meget. Ja. Så derfor jeg har dem i plastikstatikker. Men nu når du har symboliseret noget med kærlighed, er det fordi du drømmer om den ægte kærlighed? Det kan man godt sige. Jeg har jo ikke fundet den nu, så derfor fantaserer jeg mig selv. I form af de tegninger? Ja. Jeg har i hvert fald tegnet en, som jeg drømmer om, at måske bliver den store kærlighed, men jeg ved jo ikke, hvordan hun ser ud, så... Altså, det er ikke en virkelig person? Nej. Du har tænkt på? Nej, men jeg har i hvert fald drømt om, at hun vil have det navn, som jeg har opdækket til en af fuglene. Og hvad er så det for en? Det er Sasha, hedder hun. Jeg har faktisk billedet af hende, så du kan se. Ja. Åh, så det er fuglen Sasha? Ja. Den kvindelige fugl? Ja. Og hun har også en meget stor rolle i historien. Sådan, hver af dem skal have en personlighed og en... Hvad kalder man det nu? En symbol. Jeg har faktisk to historier, som jeg laver. Ja. Men den her, hvor hun kommer fra, det er den vigtigste for mig. Men det ser spændende ud. Ja, tak. Men har du flere tegninger med, du vil vise os? Jeg har i hvert fald også en romantiske sted, hvor en af dem bliver forelsket. Og... det tog mig noget tid for at prøve at tegne, i hvert fald med ansigtsudtrykkene, og det er jo ikke lige nemt at prøve at tegne, og det har jo taget mig noget tid. Ja. Jeg tror, det tog mig 3 dage at prøve at finde ud af, hvordan det skulle se ud. For når jeg tegner, ligger jeg meget følelse i dem. Jamen, det ser også godt ud. Jamen, tak. Men har du så, nu når du tegner fugle, er du også inspireret? Altså, kan du også lide fugle? Ja, jeg kan rigtig godt lide fugle. Og jeg har, da jeg fandt på historien til den, var jeg nede i dyrehallen. Og så jeg nogle små kanariefugle, som jeg har interesseret meget for. Og så derpå opdagede jeg, at der skulle være 3 brødre, som stod sammen. Og selvom de var små, var de stærke sammen. Nå, Maria, så lad os høre dig. Du har også en interesse for sådan nogle spændende og mystiske personer, som man kan se på film. Ja, lige præcis. Det er i blandt Harry Potter, men jeg har også nogle personligheder, som jeg samtidig lever mig ind i. Fordi jeg kan se det kendskab og den person, som jeg er. Og ved at se film og ved at høre musik, det tager jeg meget bogstaveligt. Og derfor så har jeg en tendens til at glide ind i de der roller. Blandt andet James Bond. Nu siger du James Bond. Er det ham, den berømte James Bond fra film? Det er det. Og det er og grunden til, at jeg ser mig selv som ham. James Bond, han kæmper for en sag. Altså, han tager ud på en mission, men han udfører den på sin egen måde. Og så er det også den ene af de her sider, som James Bond også har. Damerne kommer mest hen til James Bond. Men hvem kommer mest hen til mig? Det er dem, der gerne vil være sammen med mig. Kort sagt, jeg er som en magnet, der suger glade mennesker hen til mig selv. Perfekt. Men så må vi jo lige høre jer alle tre. Er den virkelige verden for kedelig?
Er det for almindeligt, det vi gør i dagligdagen? Hvad er... Nu vil jeg så stille det her spørgsmål her. Hvad er det, der ikke er normalt? Der er ikke noget, der er normalt her i den her verden her. Det kan du have ret i. Men der er vel forskel på virkelighed og fantasi? Ja. Ja. Endnu. Endnu. Det er jo også meget godt, at man kan ligesom gå ind i den fantasiverden, hvis man enten sidder og keder sig. Mm. Eller hvis man bare har brug for at skabe sin egen verden. Man kan gå ind i den der fantasiverden, visse ting, man gør ved at spille, læse, se film. Tegne, se film. Høre musik. Høre musik. Og nu, når man snakker så meget om ting med fantasi og ting, der ikke er virkelige, så skal vi til det, der hedder den grønne quiz, som vi kan se her. Hvor, interessant. Og den grønne quiz, den er meget interessant, fordi i den grønne quiz, der skal I nemlig have sådan nogle dejlige aggregater at lege med. Så Maria får borthårene. Ja, tak. Og Michelle, hun får janmunden. Og så får den sidste gæst herovre, Dan. Han får den, der minder om hans yndlingshøjtid. Ja. Nå, ja. Og der er, som I kan se, tre spørgsmål. Og til hver af disse grønne kort er der tre svar, som jeg vil læse op. Og når I har fået alle tre svar, må I dytte, botte, raste, så I kan komme ind. Og man må byde ind en gang. Hvis man har svaret forkert, så må en af de andre byde ind. Og hvis alle tre har svaret forkert, må man så godt byde ind igen. Første spørgsmål. Ninja er betegnelsen for de japanske mænd, som er oplært i kampsporten ninjutsu. Men hvad betyder ordet kunsten at holde sig skjult, eller kunsten at bevæge sig som en kat? Ja, Maria? Jeg kan sige så meget, at en ninja er en snigemorder, så kunsten er, at hvis man er en ninja, så er man trænet til at dræbe, men samtidig være lydløs. Hvad gætter du så på for et af svarene? At trænet til at dræbe. Det er forkert. Så i Dan? Jeg vil nok sige at være lydløs. Det er kunsten at bevæge sig som en kat, eller kunsten at holde sig skjult. Det er de to, der er tilbage. Så en af dem må byde ind. Ja, Maria? Ja, så vil jeg på en måde tro, at det er at være sådan nedig som en kat. Snedig som en kat? Ja. Det er forkert. Nu er en af jer gæt. Ja, Dan? Holde sig skjult. Ja, det er etteren. Og så svarer du rigtigt, Dan, på det første spørgsmål. Næste spørgsmål. Der er mange fantastiske væsener i Harry Potter-historien. Et af dem er en husalf, som Harry Potter befrier fra Malfoy-familien. Hvad hedder han? I skal lige have spørgsmålet først. Robbie, Dobby eller Hobby? Maria? Dobby. Det er rigtigt. Det er sidste spørgsmål og afgørende spørgsmål. I middelalderen kunne man købe indjørningehorn, hvis man var meget rig. Men det viste sig senere, at de horn ikke kom fra indjørningen, men kom fra et andet dyr. Hvilken dyr? Elefant, narhval eller næsehorn? Ja, Maria? Umiddelbart vil jeg tro, det var elefanten. Men det er det desværre ikke. Nå. Ja, Dan? Jeg vil nok sige næsehorn. Det er også forkert. Narhval. Ja. Ja, det var præcis rigtigt. Lige præcis, det havde jeg godt. Og nu er vi kommet ud i den situation, at vi alle sammen har svaret rigtigt, så nu må I slås om præmien. Interessant. Skal vi dele? Ja, jeg er med på, at vi deler, hvis det kan lade sig gøre. Ja, det synes jeg også. Så bliver spørgsmålet, om man overhovedet kan dele det der i tre dele. Ah, okay. Nå jo, hvis vi alle tre kaster ind. Ja, og I kan alle sammen se, at det skal forestille en tryllestav. Så må I se, hvem af jer, der er mest interesseret i den her dejlige femsidede tryllestav. Må jeg komme med et forslag, at vi alle tre kaster ind en eller anden besværgelse med den der tryllestav? Ja, du starter, Maria. Okay. Expelliarmus! Wingardium Leviosa! Ja, og så skal vi se, om Dan kan. Jeg tror, jeg bruger min egen.
Primus Vita. Se, det er sejt. Det var helt perfekt. I var alle sammen gode til at bruge den. Hvem synes I så skal være ejer af tryllestaven? Jeg vil være gavnlig. Jeg er enig. Du er hjertelig velkommen, hvis du er. Nå, tak. Jamen, så blev du vinder af den fine quiz. Men hvis I nu fik muligheden for at kunne sige en trylleramse, der tryllede jeg et magisk sted hen, hvor ville det så være? Jeg vil kunne trylle med over at besøge Hagrid i Hagrids hus til en kop te. I Hagrids hus? Nå ja. Hvad med dig, Maria? Jeg overvejer faktisk, at hvis jeg skulle ønske mig et eller andet sted hen, så skulle det nok være en fest på Hogwarts i spisesalen. Hvad med dig, Dan? Hvor vil du gerne trylle dig hen, hvis det skulle være? Ja, jeg vil nok trylle mig til Hogwarts og lære alle magikunsterne og selv blive en stor troldmand, som kæmper mod mørkets kræfter. Sej. Ja, det ville også være fedt. Ja, det. Så det vil sige, at I alle sammen vil gerne ind og besøge Harry Potter og hans univers? Ja. Ja. I kunne ikke tænke jer at trylle jer ind i sådan noget som Star Wars for eksempel, eller sådan nogle vilde eventyr? Det tænkte, kan man jo, når man er troldmand, så kan du gøre alt. Men nu du nævner det, så kunne det være kanon fedt, at sådan set komme til samtale med den kvindelige yes, ma'am. I will always standing with your shoulder. Another time. Perfekt. Du kan dine replikker udenad. Ja. Du lever dig meget ind i filmuniverset, kan jeg forstå. Det kan man godt sige, ja. For mig, der slapper jeg bedst af ved at se film. Eller ved at tro, at jeg er en anden en. Eller det kunne også være at hoppe ind i Harry Potters verden. Og så læse en Harry Potter-bog? For eksempel, ja. Hvad med jer andre? Bruger I også det til at slappe af og flygte lidt fra virkeligheden? Ja. Jeg flygter ind i det ved at læse bøgerne eller se filmene. Så lever jeg ind specielt i at læse. Hvad med dig, Dan, når du tegner? Er det også for at komme ind i din egen verden og flygte lidt fra virkeligheden? Det kan man godt sige. Udover fuglene, jeg tegner, så laver jeg mange andre historier. Så det er godt, at man ligesom kan komme ved fra virkeligheden og så ind i sin egen lille verden. Men kan vi så her på falderebet blive enige om, at fantasi er noget af det, der er meget vigtigt for at klare hverdagen? Ja. Og vi skal holde fast i fantasien? Ja, lige præcis. Ja. Og den måde, jeg sådan set kobler, altså den måde, jeg sådan set får min fantasiverden ud på også, ikke? Det er via som Dan beskriver det. Historier og at tegne. Mm. Og ja, uden fantasi, så kan man ikke finde sig selv måske. Det ved jeg så ikke, men det er jo forskelligt fra person til person. Mm. Og dermed lad det blive den sidste afslutningsreplik og sige tak til mine tre gæster. Og til lyttere og til seere og til andre underjordiske væsener og overjordiske væsener. Tak fordi I gad at se med i denne programrække. Og hvis I har lyst til at se mere, så gå ind på denne adresse, der kommer til at stå under mit sørgelige fjæs. Og ellers husk at bruge fantasien, så længe I kan. Fantasi er noget af det mest vigtige. Nå, Michelle, nu skal vi så høre dig om noget. Nu når du er så meget inde i Harry Potter, kunne du så trylle os alle sammen væk? Jo, det kunne jeg da godt. Jeg kunne godt prøve. Så vi kunne trylle os et sted hen. Haha, sejt! Filencia cantata!